Med Erling Dø kan du konfigurere fire starttider, ligesom en tablet eller smartphone. Tre af den sider kan brugertilpasses ved hjælp af widgets. På den første side vises banneret med klokkeslæt, udetemperatur, sideindikator, netværksoplysninger og telefonbatteri, tilgængelige beskeder og forbindelsestatus for Erling Dø-systemet. Det konfigurerbare ur. Navn og foto for den valgte profil. Du kan brugertilpasse seks profiler med multimedieindstillingerne, herunder foretrukne radiostationer. Den parrede telefon. Og navigations- og sædeindstillingerne.